Hej og velkommen til afsnit nummer 15 i serien om Danmark mod nye mål. Vi har noget lodtrækning i dag til EM i 2020, og vi er blevet seedet nummer 2. Seedingslag nummer 2 hedder det. Så det, det blev meget spændende at se, hvad gruppe vi kom i. Hvis vi prøver at se på seedingslagene, hvis vi ser det nederste, der har vi faktisk England i det nederste seedingslag, sammen med Albanien, Irland, Nordmakedonien og Nordirland og Norge. Næste seedingslag, det tredje, der har vi Bosnien, Schweiz, Serbien, Spanien, Sverige og Ukraine. Så har vi vores pulje, der har vi os sammen med Skotland, Tyskland, Tyrkiet, Italien, Belgien. Og så har vi Frankrig, Kroatien, Slovakiet, Østrig, Wales i den øverste seedingslag. Vi kan ende i en gruppe med Frankrig, os, Spanien og England, hvis det går helt, helt galt. Så tager jeg godt lov, at vi vinder ikke EM. Nu må vi se. Vi trækker første. De kører med, nu skal se. Det første seedede hold. Ja. Jeg vil meget gerne undgå gruppe A og gruppe C allerede, kan jeg sige. Jeg vil gerne i gruppe med Østrig. Nej, det vil jeg ikke. Slovakiet nok helst, måske. Nu må vi se. Vi kommer i gruppe med Østrig. Okay. Vi skal undgå Spanien. For alt i verden undgå Spanien. Resten. Det var sjovt med Sverige. Favorit, det vil være Serbien eller Bosnien, tænker jeg. Måske Ukraine. Hvor Schweiz, Østrig og Schweiz, nabolandene, altså også. Ja. Sidste seedingslag, det er Albanien, Irland, Nordmakedonien, England, Nordirland og Norge. Nordirland vil være klart at foretrække. Jeg vil ikke have England. Jeg vil virkelig gerne, virkelig gerne undgå England. Nu ser vi. Albanien blev trukket. Vi får Nordmakedonien. Altså Makedonien. Det er okay. Spændende puljer, synes jeg. Ja. Det blev også selvfølgelig svært. Det blev rigtig svært. Men altså Schweiz, Nordmakedonien, Østrig, det er faktisk okay. Det er det faktisk. De vil gerne videre for gruppespil, det kan jeg egentlig godt forstå. Jeg tænker heller ikke, den er helt umulig. Vi skal lave nogle træningskampe, som skal ligge frem mod EM. Og gør klar til at udtage vores trup til EM også. Vi skal møde Østrig, Nordmakedonien og Schweiz. Vi har 1. juni, 3. juni, 4. 5. 6. 7. og 8. er sådan 13. skal spille mod Østrig. Jeg tænker, vi tager 1. juni. Der skal vi møde en stærk modstander allerede fra starten af. Jeg tænker, vi tager en kamp mod Brasilien, der ligger midt på verdensrang næsten. En kamp på hjemmebane. Så går der et par dage. Jeg tænker, vi skal spille 3 kampe eller sådan noget. Så tænker jeg, den 4. juni. Kan vi spille en kamp mere? Behøver ikke at være den stærkeste modstander. Jeg tænker noget østeuropæisk eller noget. Det kunne være et hold. Det ved jeg næsten ikke. Heller lidt til Serbien, Slovakiet. Jeg tænker, vi tager Slovakiet på udebane. Og så har vi den 8. juni. Det er sådan lige inden vi skal til rigtig i gang. Der tænker vi tager en træningskamp imod. Ja.
Ja, hvem skal vi være mod? England, måske. Kroatien. Jeg tror, det bliver... Ej, vi tager England. Jeg vil gerne møde England på udebane. Så det er opvarmningskampen af Brasilien, Slovakiet, England. Det bliver usandsynligt og spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg vil lige sige med det samme, det her afsnit her, det blev meget, meget kort. Det handler kun om lodtrækninger. Jeg tænker, at venskabskampen, dem venter med at udtale sig til EM. Det kommer i næste afsnit. Og så måske en eller to venskabskampe. Så kan vi lige deltage noget. Hvad er den umiddelbare reaktion på lodtrækningen i Euro? Jeg mener, vi har en fremragende chance for at gå videre. Vi kan ikke mere bede mere. Nej, det kan vi ikke. Danmark skal med debutanterne til Euro, Republikken Nordmakedonien, hvilket uden tvivl bliver spændende kamp. Hvad er dine tanker, at du skulle møde dem til mesterskaberne? Det bliver en dræbs kamp, da Republikken Nordmakedonien er kapabel enhed, og vil uden tvivl tvinge os til at arbejde hårdt. Ja. Lodtrækningen har sendt Danmark i pulje med Nordmakedonien, Schweiz, Østrig. Er du enig, at lodtrækningen kunne have været nemmere, men samtidig også sværere? Der er ingen lette kampe. Det er der altså ikke. En af Schweiz bliver sværeste modstander. Ja. Det her godt holdet bliver en af de sværeste kampe, ja. Det gør det. Der vil også være lodtrækning lige om lidt til næste omgang af Nations League, hvor vi skal... I hvert fald prøve at gøre det bedre, end vi gjorde sidst. Jeg vil gerne have en oprykning i Nations League. Så den lodtrækning kommer også her lige om et øjeblik. Så ja. Hæng på, at vi er klar til Nations League B lodtrækning. Og der er nogle spændende hold. Jeg tror, vi skulle rykke op sidste år, hvis det var, vi havde skulle haft en chance. Men der er i puljen, der er Bosnien, England, Island, Polen, Serbien, Slovakiet, Grækenland, Norge, Rusland, Skotland og Tyskland. Så der er ikke noget seedingslag, så det bliver nogle af de hold, der kommer i gruppe sammen. Hvis vi tager første, godt, vi kommer i gruppe 3. Undgår Bosnien, Island og Norge. England undgår vi også. Rusland undgår vi. Så vi undgår, om vi får Tyskland nu. For Skotland... Det er jo udmærket. Polen undgår vi. Lad os så få Slovakiet eller Serbien. Eller ja, bare undgå Tyskland. Jeg vil ikke møde Tyskland. Grækenland får vi ikke. Serbien får vi ikke. Vi skal have Slovakiet eller Tyskland. Vi får Tyskland. Nå, det vil jeg gerne have undgået. Ev. De er jo rykket ned fra... Ja, de rykker ned fra... fra A-gruppen til B-gruppen. Skotland... Dem tror jeg sagtens, vi kan slå. Det er ikke så nervøs for. Jeg er godt nok mere nervøs for Tyskland. De bliver svære. De bliver rigtig svære. Så ja, nu må vi se. Jeg ved ikke lige, hvad bestyrelsen de forventer. Altså, hvis vi kan rykke op. Altså, vi kan nok godt slå Tyskland i en kamp. Slå Skotland over to. Så er vi videre måske med lidt held. Tyskland gør nok rent bord. Det vil sige, det bliver jo kampen mod Tyskland. Vi skal vinde i Nations League. Altså, det bliver rigtig spændende at se. Vi kan arrangere nogle venskabskampe. Inden vi skal møde Tyskland i Nations League den 7. oktober. Tænker jeg måske møde lidt lettere modstander. En modstander, som vi måske har en større chance for at slå. Lige for at få lidt selvtillid. Norge på udebane.
Og så tænker jeg, efter Skotland-kampen i november, så tager vi en... skal vi tage en landskamp mod USA? På hjemmebane? Det gør vi. Så det er programmet. Der er masser af kampe forude. Næste afsnit, det bliver udtalelse til EM-truppen. Og så bliver det kamp mod Brasilien. Og så kører vi et afsnit med to kampe. Med Slovakiet og England. Og så kommer vi til EM. Og der tænker vi tager to kampe ad gangen til Østre Nordmakedonien. Et afsnit med Schweiz og en forhåbentlig næste runde kamp mod et hold. Og så ser vi, hvad det bliver hen af. Forhåbentlig med en EM-finale, ligesom i 92. Nu må vi se. Jeg er meget spændt i hvert fald. Jeg er rigtig spændt. Så tak fordi I så med. Det var lidt kedeligt afsnit. Kun med lodtrykning og så videre. Men nu har jeg fået programmet fastlagt i forhold til EM og Nations League. Så tusind tak fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.